I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi kan starte op på June Top fra Petit Knit med Judys magiske opslag. Når vi slår op med Judys magiske opslag, så har vi altså muligheden for at tilpasse længden. Det vil sige, at vi kan prøve toppen på og vurdere, om den har den længde, vi gerne vil have, inden vi strikker toppen færdig. Det er en lille smule bøvlet at starte op på den her måde, så det er altså kun for dig, som gerne vil kunne tilpasse længden, prøve toppen på, være sikker på, at den sidder lige som den skal. Hvis du slet ikke kender til teknikken Judys magiske opslag, så skal du altså lige ind og tjekke den video, jeg har, der kun omhandler selve teknikken. Fordi i den her video, der vil jeg fokusere på selve opskriften, hvordan vi får samlet vores arbejde, og hvordan vi kommer rundt på de første omgange. Her i hånden, der har jeg 2 rundpinde. Den øverste, det er en 80 cm, og den nederste skal som minimum have samme længde som den øverste, og den må altså rigtig gerne være længere, hvis du har en, der er længere end den øverste, du bruger. Hvis du ligesom mig strikker på udskiftelige rundpinde, og kun har 2 pindspidser af den størrelse, du skal bruge til opskriften, så kan du altså bare smide dem på i den her ende, og så smide et halvt nummer mindre på nede i den anden ende. Det betyder ikke noget, før at vi engang om lang tid skal til at strikke frem og tilbage, så skal vi selvfølgelig sørge for, at vi har den rigtige størrelse i begge ender af den rundpinde, vi strikker på. Men for nu, der kan vi altså nøjes med at have dem siddende her. Jeg har den øverste rundpind, som er den korteste, og den nederste har lidt ekstra længde. Og så går jeg altså i gang med at slå masker op. Så jeg tager fat i mit garn her, og så har jeg garnenden ind mod mig, og garnnøglen væk fra mig, så jeg snurrer det her ud, sådan der. Lægger det over den øverste pind, snor det en gang, sådan så at garnnøglen nu ligger ind mod mig, og garnenden væk fra mig, og så går jeg altså i gang med at slå masker op. Og når vi slår masker op til den her top, så skal vi have det samlede antal masker, det kunne fx være 180 på begge pinde, så jeg skal altså slå 180 masker op på den øverste, og 180 masker på den nederste. Nu har jeg slået en maske op på den øverste, så slår jeg en op på den nederste, og tæller altså en maske. Tæller 2 masker, 3, 4, og sådan fortsætter jeg altså indtil at jeg har det rigtige antal på begge pinde. Så blev jeg færdig med at slå alle de masker op, jeg skal bruge til June Top. Det vil sige, at der på den øverste pind sidder det fulde antal masker, jeg skal bruge, og det samme gør der altså på den nederste. Så nu kan jeg sådan set strikke videre i begge retninger. Men først så skal vi altså have samlet det her arbejde. Den sidste maske, jeg har slået op, den sidder selvfølgelig på den nederste pind, og det gør den med min garnende. Og den her garnende, den lægger jeg lige ind her og holder fast på den her. Og det er altså ret vigtigt, at du ikke lægger den foran det arbejdende garn, altså det, der hører til din garnnøgle, fordi så får vi altså ikke låst den her maske, når vi strikker videre. Så lægger den bare ind her, sådan der. Så holder jeg lige fast på den, så er der ingen masker, der løber, imens jeg får samling på det her arbejde. Og hvis vi kigger på det her opslag, så ser det altså sådan her ud fra retsiden af. Hvis du så vender rundt, så ser det sådan her ud på vrangsiden. Så vi har altså sådan en række vrangmasker herinde imellem de 2 rækker af masker her. Vi skal have samlet vores arbejde, og det skal vi selvfølgelig gøre, uden at det bliver snået. Så nu vil jeg kigge på mit arbejde her, sikre mig, at jeg hele tiden har retsiden mod mig. Og hvis du synes, det er svært at se, hvad der er hvad, så skal du blive maskerne lidt sammen, så bliver det altså nemmere at kende forskel på det. Jeg samler lige mine masker lidt sammen her, hele vejen ned her, og sikrer mig, at jeg ikke har fået snået noget. Sådan der. Så skal vi have samlet det, så jeg hiver det lige med rundt her, sådan der, og fører maskerne ind på den øverste rundpind her. Jeg skal lige have spredt mine masker lidt bedre ud. Sådan der. Og jeg har altså stadigvæk fast på den her garnende herinde. Nu sidder jeg jo med en længere rundpind nederst, det vil sige, at den her, den kan jeg lige trække ud, så den ikke er i vejen. Hvis du ikke sidder med en længere rundpind, så skal du altså bøvle med lidt mange pindspidser lige her i starten.
Jeg finder en markør frem til at markere omgangens start her, og så starter jeg lige med at strikke et par masker her fra den korte af de her, eller fra den korte af de her rundpinde. Skal jeg lige se her. Sådan der. Og når jeg så har gjort det, så er den her altså blevet låst, og så løber de masker hernede heller ingen steder. Nu kunne man jo godt fristes til at tro, at man bare lige kan smide de nederste masker på en maskewire eller på en rest garn, men jeg vil råde dig til at lige vente, så du i hvert fald har strikket en omgang her med begge pinde i, selvom at det er lidt bøvlet. Nu strikker jeg lige en omgang, og så kan vi lige se, hvordan det ser ud. Så bliver jeg færdig med den første omgang her, og kan egentlig bare fortsætte rundt i glatstrik over de masker, jeg har på den her pind. Og jeg lover altså, at det kun er på de første par centimeter, at det er sådan lidt bøvlet at sidde med det. Og I kan se, at allerede nu her på min anden omgang, så er der altså fin plads til, at vi kan få de nederste masker på en maskewire eller en rest garn, hvis du har lyst til det, inden at du fortsætter med at strikke den her top.